Drenge? Nej, jeg har bare glædet mig rigtig meget til, at du kommer. Okay. Og jeg er rigtig svært ved at skulle sige det her. Det er rigtig også svært for mig at skulle sige de her ting, nogle af tingene. Vi skal have flere ting i weekenden. Nej. Men jeg vil godt sige, at jeg har sagt min arbejde op. Hvad? Men der er så sket noget andet noget. Jeg har vundet en lille smule penge. Lidt, men nok til, at jeg kan give jer en lille ting i aften. Det skal blive lidt rigtigt. Ja. Hvad? Det bliver lidt rigtigt. Men der er 5.000 kroner til at have for i morgen. Hvor meget har du vundet? Og så har jeg lige... Oh my god. Så er der squeezing her til dig også. Oh my god. Oh my god, det mener du ikke. Oh my god. Hvad har du vundet? Jeg kunne 200.000. 200.000 kontanter. Det skulle da ikke. Altså uden efter skat. Oh my god. Oh my god. Er I faldet lidt ned til jorden? Nej. Nå. Der er mere, jeg skal fortælle jer. Okay. Det er godt. Der er mere, jeg skal fortælle jer. Nej. Kom med det. Ja, det er rigtig svært for mig det her. Det er dårligt nu. Nej, det er det ikke. Jeg har løjet lidt for jer. Jeg har ikke kun vundet 200.000. Jeg har vundet flere penge. Hvor mange? Over 1 million. Det er løgn. Det er rigtigt. Men så får I sgu lige 5.000 mere. Oh my god. Oh my god, du gør det rigtigt. Jeg giver ting, nu må vi sætte for høje forventninger. Oh my god. Og så skal vi ud og shoppe i morgen, og så er der lidt flere at shoppe. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Altså, oh my god. Det er ikke rigtigt. Det er jo mange penge, der er det. Det er ikke rigtigt. Der er 50.000. Oh my god. Oh my god. Er I klar? Ja. Det er rigtig vildt det her. Det er, oh my god. Drenge, det er, jeg har vundet over 1 million, siger jeg. Rigtig meget over 1 million. Prøv at se. 5 my god. Oh my fucking god.